Guten Morgen aus Portugal, Lissabon. Ich bin so etwa 10 Kilometer nördlich von Lissabon. Hat einen kleinen Platz gefunden, direkt zum Meer. Zwei andere Campers sind da. Ein bisschen Lärm war es wegen den Wellen, aber schön. Und wir haben so keinen Wind, komischerweise. 20 Grad etwa. Und es ist, ja, was ist das? 9 Uhr ungefähr. Und ja, jetzt fahre ich nach Nazaré, wo die großen Wellen sind. Godmorgen fra Portugal, Lissabon, 10 kilometer nord for Lissabon. På en lille plads helt ned til havet. Ingen vind, 20 grader. Lidt larm i nat var det, på grund af de store bølger. Men ellers så der var mægtig skønt. Jeg kan godt være anbefalet Portugal. Og så kører jeg til Nazaré, det er der, hvor de store bølger er. Og hvis jeg er heldig, møder jeg nogle af dem, som jeg har snakket med undervejs. De har også blandt andet ældre ægtepar, de vil også til Nazaré og kigge på de store bølger. Ja, ældre ligesom mig, eller måske lidt ældre. Ja, vi spænder. Vi ses senere.